Velkommen. Det er jo fredag aften, jo. Klokken er lidt over 5:30. Ej, 5:30. Jeg forsøger at vaske op, så mens jeg kom til at lave varm mad. Det gad jeg ikke på den dag, jeg morgen kom madskole. Så tager mig altså en halv time, inden jeg får vasket alt det her op og blandet saftevand. Skrælt kartofler og alt muligt der. Jeg står og gumler lidt slik imens her. Den krydderistik, jeg bruger, jeg skal også have blandet 2 liter saft her. Men det er jo fredag aften, der er det. Det er fredag aften og weekend. Min pension kom i dag i går, så det var fint nok. Og jeg har fået nye forsyninger og mad i dag. Det er blevet forår. Det er 1. maj i morgen lørdag, så er det snart sommer også. Og jeg har været bade i dag, jeg blev forberedt. Det er jo ikke nogen dårlig dag. Jeg er bare træt i dag, fordi jeg har spillet meget farmesignal. Så det har været en lang måned. April måned var en mega lang måned igen at komme igennem. Ja. Når jeg bare sidder og klor her, nu skal jeg igennem i maj måned. Men jeg venter så set bare på, at det bliver mandag morgen. Så min husleje og sådan noget. Og jeg har 7.000 kroner. Jo, det er trukket. Hvis jeg ikke kunne sælge det, jamen, så havde jeg 7.000 nu. Så havde jeg 7.000 kroner mere hver måned, jeg kunne bruge, plus mine mikropenge. Så det vil jeg prøve om 2 år faktisk. I morgen 1. maj er der 2 år til mit sidste afdrag. Jeg betaler sidste afdrag 1. maj 2023. Men det kan jeg jo lave en video om i morgen, jo. Jeg er færdig med 2 store online-lån. Færdig med online-lån om 2 år. Det kan jeg lave i morgen, der. Men først så skal jeg vaske alt det her op, der. Jeg gider ikke rigtigt, der. Jeg har blandet saftevand. Nej, lad os nu få vasket det op her. Jeg mangler 3-4 ting her. Bare det tager så lang tid. Jeg gider ikke at stå og lave en video 2 dage en halv time om det. Jeg skal give her en god fredag aften og fortsætte med det her. Yes, kort.